Velkommen tilbage til Vaskeri Show. I dag er vi på et nyt vaskeri i Ebeltoft. Så vil du måske, skal vi bruge nummer lige her? Ja, lad os tage nummer 4. Finder du tøj? Ja, lad os tage tøj. Det er lidt en speciel dag i dag, fordi vi skal prøve... Et andet vaskeri. Lad os tage 5 i stedet. Okay, så kommer alt det her tøj. Det er en virkelig god dag i dag. I dag skal vi på et andet vaskeri også. Men det fortæller jeg ikke, hvor jeg er. Han kommer vi tilbage til senere. Ja, så er vi tilbage over bordet. Ja. Vi har noget nyt at vise, vi lader sig med i dag. Hvad står der der? Vaskepenge. Den har jeg lavet. Den anden side. Ja, det er en... Ja. Det er en, vi lader sig lavet i håndværk og design oppe i skolen. Hvad står der der? Den er fin. Skal vi, hvad siger du? Nå, kom penge eller hvad skal du? Ja. Vi vender tilbage.